Kære Danmark, vi er Anonymous. For tiden huserer der nogle betalte scriptkiddies på nettet, som kalder sig Anonymous Danmark, men som reelt repræsenterer kapitalens og de stærkes interesser. Deres DDoS-angreb mod 3F.dk og mit3F.dk har medført, at op til 30.000 arbejdsløse er i fare for at miste deres indkomst, hvis de ikke møder fysisk op og udfylder deres dagpengekort på papir. Og samtidig kalder de en blokade ude foran restauranten Vejlegården en symbolsk demonstration, hvor ingen forhindres fysisk i at gå ind for mafiametoder. Men hvem er det lige, der bruger mafiametoder, når man som I er villige til at sætte 30.000 uskyldige menneskers liv på spil i jeres kamp for frit fagforeningsvalg og lavere løn til de ansatte? Hvis 3F's metoder er bøllemetoder, så må hackingen af 3F vel hedde terrormetoder i de borgerliges begrebsverden. Vores falske brødre mener, at deres metoder mod 3F's faglige blokader for bedre arbejdsmiljø, som er lovlige og har været brugt i mere end 100 år, er retfærdige, fordi det frie valg og restauratørens mulighed for at tvinge de ansatte til at arbejde op til 45 timer om ugen i stedet for det normale 37 timer om ugen er vigtigere end de ansattes ret til ordentlige arbejdsforhold. Men det frie valg har aldrig eksisteret. For hvornår er vi nogensinde blevet tilbudt at blive fri for sult og lønslaveri? Hvornår er den irakiske befolkning blevet spurgt, om den ville være fri for de civile tab, det kostede under invasionen af Irak i 2003 og angrebet mod Saddam Hussein? Hvornår er vi blevet tilbudt at blive fri for politikernes tyveri af skattepenge, der gik til at redde bankerne i 2008, da finansverdenen kollapsede som følge af grådighed og svindel? Hvornår bliver vi fri for at tænke på penge og om vi må have råd, næste gang vi er sultne og går i supermarkedet for at sikre vores egen overlevelse? Det er ikke frihed at gå ned i løn, og det er ikke frihed, at de eksisterende medlemmer af 3F på arbejdspladsen blev tvunget til at skifte til Krifa eller blive udsat for lockout, og dermed i praksis blive fyret, hvis de ikke markedede ret. Krifa er ikke en fagforening. Krifa er en topstyret virksomhed, hvor direktøren, som det så flot hedder, 5 gange i 2008 har brugt medlemmernes penge på udlandsrejser og gaver til sig selv. I Krifa er man kunde, for i Krifa findes intet medlemsdemokrati og ingen årlig generalforsamling, hvor man kan sige sin mening, sådan som der er i LO, fagbevægelsen og 3F. Og man må ikke strejke, hvis man er medlem af en såkaldt gul fagforening som Krifa, men som i virkeligheden er et firma, der lever af at tjene penge på folk og udgiver sig for at være en forening for at tiltrække flere kunder og dermed tjene mere profit. Det betyder også, at i en strejkesituation skal kunder hos Krifa aktivt modarbejde deres kollegaers arbejdskamp, hvormed en medarbejder bliver fjende frem for ven af den kollektive sag. Overenskomsten, som Vejlegården vil tegne med virksomheden Krifa, er dårligere end 3F's på 41 ud af 46 punkter og stiller dermed de svage, altså lønarbejderne, dårligere end den stærke, restauratøren og virksomhedsejeren af Min Skov, som har magten over lønmodtagerne i det daglige. Anonymous.dk har altså valgt forkert side og støtter aktivt op om den 1%, som forurener miljøet, driver rovdrift på naturen og har kastet verdensøkonomien ud i den største finansielle krise siden 1930'ernes depression, der ledte til udbredt fattigdom og som i sidste ende banede vejen for Hitlers magtovertagelse i Nazi-Tyskland, 2. verdenskrig og masseudryddelsen af blandt andet det jødiske folk. Lad os gøre det klart for alle, at disse forrædere mod Anonymous' internationalt kendte, respekterede og frygtede renommé er en pestilens for hele bevægelsen af internetaktivister, der dagligt kæmper for en mere retfærdig og fri tilværelse med fri informationsudveksling, uden krig og diktatur, uden overvågning og uden sulte lønninger til arbejdere verden over. Vi opfordrer alle med kendskab til disse forræderiske kammerater til at gøre deres private oplysninger frit tilgængelige, så andre folk kan konfrontere dem og lade retfærdigheden ske fyldest, ligesom vi i udlandet selv er kendte for at udstille for eksempel nynazister og store virksomheders uetiske opførsel. Lad ikke en gruppe danske tåber ødelægge vores ry og det, som hele vores bevægelse har brugt flere år på at bygge op.
Vi er Anonymous. Vi tilgiver ikke. Vi glemmer ikke. Og vi foragter folk, der udgiver sig for at være os og de svages beskyttere, mens de selv tryner de allersvageste. Forvent os.